Nu er vi altså fremme, hvor vi skal pille den her lift herned. Det er en aktion, som et værksted hernede i Esbjerg altså har afholdt, fordi de skal flytte lokaler. Og så har de altså valgt at sige, at de har smidt alle inventar på en aktion, for ligesom at få solgt ud. Og så vil de vist købe nye inventar til det nye værksted. Så man har altså haft mulighed for at lave en ret god handel hernede. Nu blev liften lige lidt dyrere, end jeg lige havde regnet med, fordi jeg havde overset, at den var x-moms, samtidig med, at der kom nogle procenter oveni til det her auktionsfirma. Men til gengæld så har vi stadig fået en lift, og jeg tænker, det er en god investering. Som sagt også fordi, at vi skal have mange flere projekter her på planen, og en tosøjlet lift, eller generelt bare en lift har været virkelig, virkelig manglet til de projekter, vi har på planen. Så det bliver super lækkert at få den her lift her. Vi er fremme nu, vi skal ind og pille liften ned, og så skal vi altså bare smide på traileren, så vi kan få den med hjem.